ud og kigge på nogle vindmøller? Ja da. Ja, vi står så her ved Blåhøj Vindmølle. Den er 120 meter høj og var på det tidspunkt, den blev sat op, en af Danmarks største vindmøller. Ja, den har en nominal effekt på 2.300 kW. Og er lavet ud af glasfiber. Ja, elproduktionen på den her vindmølle, den svarer cirka til 940 husstande per år, og det er okay højt. det er mange. Jeg vil gerne forklare, hvordan sådan en vindmølle egentlig fungerer. Vinden blæser ind på rotoren, som man kan se af de 3 vinger, som er fastgjort til navet. Rotoren kører nu med ca. 22 omdrejninger i minuttet. Det gør den for at opretholde en hastighed ude i vingetimen på 200 km i timen. Det er det optimale forhold mellem fremdriften og vinden, der presser ind på. Herefter transporteres kraften gennem hovedaksen ind i en gearkasse, hvor hastigheden bliver øget med omkring 73 gange. Så hastigheden stiger fra omkring 22 omgange i minuttet til 1500 omgange i minuttet. Derefter sidder der en generator, som omdanner energien til strøm. Så kommer energien ned gennem mølletårnet. Så kommer strøm på de 690 volt, kommer ud af vindmøllen her, og så kommer det herned i transformatorstationen, hvor strømmen bliver omdannet fra 690 til 10.000 volt. Og de 10.000 volt, så kører det igennem et 3,9 km langt kabel ind mod Sønder Ommeby, hvor det møder det almindelige elnet og kommer ud i elnettet og bliver absorberet som sådan og bliver brugt i husstande og skoler og fabrikker osv. Og den her vindmøllepark, den producerer 3 millioner kWh om året. Det svarer til det totale forbrug af ca. 500 husstande. Ja, så er vi på vej over til en husmølle, som blev bygget i 1982. Den producerer 40.000 kW om året, svarende til omkring de 8 husstande. Så i forhold til den store og nye vindmølle, som vi så fra 2005, Blåhøjmøllen, som producerer strøm til 940 husstande, så er der sket en stor fremgang. Ja, vi så ved en af Danmarks første masseproducerede vindmøller. I dag er det så blevet lavet om til en husstandsvindmølle, og det vil sige, at den producerer en del mindre energi, som har et passende behov til det hus, man har købt det til. Ja, den her vindmølle, den er så 24 meter høj. Den er cirka 100 meter lavere end den anden vindmølle, vi har set. Så man kan se, at der er sket en stor fremgang i vindmølleindustrien.